Op! Der er god! Der er god! En brøler, mand. Nej! Der kunne jeg have fået en fuldstændig man til, eller lidt større. Den smed jeg godt nok i toilettet, den der. Den går ondt, det må jeg ærlig indrømme. Især fordi jeg kunne se, den var blank og tyk. Fuck, hvor er det ærgerligt. Den fik jeg serveret, den der. Åh! Så er der mindre. Ja, så er flere derude, Jimmy. Den her, det er en god spisefisk. Skal vi ikke have den med? Hvad? Det synes jeg da. Fedt. Øj, den er også bare inhaleret. Ligesom... Hvorfor gjorde den store, ikke det? Virkelig lækker. Ej, hvor fedt. Hvad er den så? Så du det? Og ind og slå efter den. Det kan godt være et eller andet, det her. Det kan også være, det ikke er, men det er i hvert fald et sted, der skiller sig ud i forhold til, hvor vi kommer fra. Fisk. Jeg går lige herover, fordi stenen er der. Altså, jeg synes, det her det var meget... Åh, den er fin! Blank, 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 tyk fisk. Ind med den. Ind med den. Hold lige at se den der!